Alle velkomne, jeg ved, at hans vejer leverer varen, og det skal glæde jer til. Han har sgu aldrig nogensinde skuffet os endnu. De flammer, der er på siden af bilen, de er ikke kun til pynt. Det passer. Og så kan vi jo lige så godt sige, som det er. Den til vennerne var før, ikke færdig med deres show. Han er Lars Poul. Der er simpelthen tændt gulv på scenen. Og hvad siger I så? Det er jo simpelthen sjov op i bedste stil, når man tror, de er færdige. Ja! Ja! Ja, det er da noget for pinligt. Men jeg tror, det er fordi, du ikke kan høre publikums bifald, så kan den jo ikke noget sådan en ponyhest. Så vi spørger lige på min Nemesis, den eneste dansker, der stadig er på pladsen. Ja, der ser vi putten 10 af i tanken fra ordsbrødet på Asso en gang.